Guys, okay. Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag er det 100 special. Okay, så ja. Vi viser lige alle vores stævne til. Ja, starter det. Ja, det kan jeg godt. Jeg har det her hvide underlag. Hold da. Og så har jeg min stævne jakke. Og det er sådan ikke reklame for noget, men den er. Og så har jeg de her stævnebukser her. Den er lidt beskidt, det ved jeg ikke, man kan se på kamera. Men den er lidt beskidt. Det går. Så har jeg denne her. Men vi har vi sagt, at vi skal til stævne? Jeg har det her hvide underlag. Som ikke er det samme som mit. Det skal. Og så de her bukser. De er for hårde, kan man så se. Nå, ja. Form i sig, så jeg kan ikke have vest på inden den her holdtop til. Den er 0009. Det er ikke så godt, fordi vi skal allerede op klokken 8 i morgen. Det skal nok gå. Jeg så meget fint de sidste par nætter, så. Nogle bukser på, ud over vores røde bukser, så de ikke bliver beskidt. Okay, nu er vi kommet ud i bilen. Og jeg skal ride 10:45, og jeg skal ride 10:30 på Tomle. Ja. Og det var en super køn og hurtig runde i de her med alle runde. Og det var super flot reddet til Mila på klokken. Rigtig flot reddet.